Og ved du hvad? Nej. Det er bare ikke. Ja. Han laver ikke kun stand-up. Nej. Han laver også nogle clips på YouTube. Mm. Det gør du ikke. Nej, det kan jeg ikke. Det er bare... Ja. Kan det vente 5 minutter, det her? Jeg synes, det er en skide smart storby-attitude at komme med, at komme sejlende, og så skal alle springe ud som bøsser. Der er ikke alle mulige!